Jeg skal prøve lige at vise et nyt kravkald, vi lige har fået hjem fra McLancy. Det er til en gråkrav. Til forskel fra mange andre kravkald, der findes, så er det til amerikansk, altså den sorte krav. Det er til en gråkrav, europæisk gråkrav. Så den er specielt udviklet til kan man sige, det marked, vi nu, eller det område, vi nu befinder os i. Det er et utrolig nemt kald at bruge. Mange gange så skal man jo bruge struben. For at kan frembringe det rigtige lyde på kravekaldene. Det kan være lidt svært at komme i gang med mindre man har en del erfaring. Men det her det er faktisk nemt at blæse i og få til at lyde rigtigt. Det første man kan gøre, det er jo bare at blæse i kaldet uden at bruge struben. Det vil være typisk være en ung krave, og det vil lyde noget i retning af det her. Vil man gå over og bruge kan man sige et kontaktkald fra en voksen krav, så vil man skulle bruge struben ved at sige og det vil lyde noget i den retning her. Og det er simpelthen, kan man sige, kontaktkaldet til kraven, hvor de forsøger at få kontakt til andre kraver. Hvis man så skal svare på et kald, så vil man sige i stedet for. Så nemt at bruge. Brug fingrene lidt foran her. Hold det på den her måde, man holder herhen foran. Så er man nemmere ved at kan man sige, lave de rigtige bevægelser og åbne og lukke her. Men det er ikke nogen kunstinstrument at spille på det her. Så det er forholdsvis nemt. Man behøver ikke at bevæge fingrene ret meget på dem her. Så det vil sige, det er interessant at komme i gang med og bruge, men knæk og bræk derude.